Jamen, så står vi her på Maskinmesterskolen, og jeg vil gerne sige tusind tak til Poul, fordi han kom forbi i dag og støttede mig i min valgkamp. Det er jeg meget, meget glad for. Altså, jeg støtter Jakob. Jakob ringede kun én gang. Andre må ringe lidt oftere. Jeg var ikke i tvivl om, at jeg skal komme her og støtte Jakob. Jakob Bjerregaard er fremtiden for mig, for Danmark, for Fredericia. Fordi han ved, hvad han snakker om. Fordi han i virkeligheden som ung mand har en utrolig stor erfaring i, hvad Socialdemokratiet er, hvad vi står for. Og Jakob har en ting mere. Han kan lytte. Han har det, man kalder empati. Han forstår, hvad der foregår hos folk. Og han har et hjerte, der banker for de udsatte, for de svageste. Det er en stor glæde for mig at se den nye generation af politiske ledere vokse op. Og Jakob vil være en af dem. Så derfor fuld opbakning til Jakob, til et rigtig godt valg, Jakob, her på torsdag. Jeg tror mange fra Fredericia vil stemme på dig, og det mener jeg, at de gør ret klogt i. Held og lykke med valget, og stem nu på Jakob. He is my man, som det hedder. Tak skal du have. Fredericia. Lykke med det, Jakob.